Skal du med? Oh shit. Ved du hvad? Jeg vil jo gerne, men altså... Prøv at se. Det er en fin båd. Men den er den kommer ind til landet. Lægger til dernede. Ja, men der er jo også et skilt derovre, hvor der står 900 meter ned til rutebåden. Men hold kæft, man kan se jo helt dernede, jo. Ja. Og jeg ved ikke, om det må jo gå ned og så rundt og så gå ud derovre eller noget, så man kan komme ud. Hold da lige på munden, du. Eller pakke ind i den der, ja. Ja, det kunne være sjovt at tage en tur. Men det tager vel lidt tid. Det er ikke noget, vi kan. Nej, vel? Ja, det tager lang tid på det. Ja, men det var også det. Så skal vi også finde ud af, hvordan der... Vi bliver jo så at tage den fra enden til anden og tilbage igen eller noget, eller andet. Så vi bare er midt på den. Jamen den er inde i skoven. Ja, nede bag i skoven. Nede bag i skoven. Man kan ikke se den. Man kan ikke se den her. Den er væk. Den er nede bag i skoven. Ja, det skulle vi så undersøge noget af. Men der var ikke noget af for det. Overhovedet ikke, jeg tror.